Hvordan gemmer man sit Inspire-dokument, både i Inspire-format, men også i PDF-format? Det skal den her video handle om. Jeg har et TI Inspire-dokument klar her, som jeg gerne vil gemme. Lad os først se på at få det gemt i Inspire-format. Det går næsten af sig selv. Det er ligesom alle andre programmer. Man går op i filmenuen og vælger gem eller gem som. Og så skal man lige navngive sit dokument og hvor det skal gemmes henne. Og læg mærke til, at det slutter på .tns. Det står for TI Inspire. Så det er altså Inspires eget format. Hvis man gemmer det i det her format, så kan man efterfølgende åbne sit dokument og arbejde videre på det. Så det er jo en rigtig god idé at gemme sine dokumenter, dem alle sammen, i Inspire-format. Men til eksamen for eksempel, til den skriftlige eksamen, så kan I ikke få lov til at aflevere Inspire-format. Så skal I konvertere jeres dokument, eller I skal gemme det som PDF-fil. Og det kan faktisk godt drille en lille smule, så det vil jeg lige gennemgå lidt mere detaljeret. Det allerførste, man skal være opmærksom på, når man skal gemme sit dokument som PDF, det er, at det er klar til at blive gemt som PDF. Det vil sige, at alle siderne, der skal alt indholdet være synligt. Og for eksempel er der en side her, kan jeg se, der er noget af indholdet, som ikke kan ses på skærmen. Der er en scrollbar herude i højre side, og det bliver jeg nødt til lige at ændre. Jeg kan simpelthen se, at der er ikke plads til al teksten på én side, så det jeg kan gøre, det er, at jeg kan lige indsætte en ny side, en ny noteside nedenunder, og så kan jeg simpelthen tage noget af teksten. Det passer sikkert med, at det er det sidste del her. Der kan jeg simpelthen kopiere, altså Command-C eller Control-C, og så gå ind her, og så Command-V eller Control-V indsætte igen her. Control-V, sådan. Så kan jeg lige gå tilbage her og fjerne den der. Sådan. Så er der plads her. På den her side, scrollbaren er væk, og det sidste af besvarelsen står her. Så skal man lige huske at opdatere alle sine beregninger her. Så jeg trykker lige Enter, eller måske snarere Command Enter eller Control Enter for at få et decimaltal her. Sådan. Så er mit dokument klar, fordi de andre sider, de var ikke for lange. Så nu er alle siderne, der er alt indholdet synligt på skærmen. Så går jeg ind i Fil, og når jeg skal gemme som PDF, så er det altså ikke herinde i gem eller gem som. Så skal jeg ud i udskrivmenuen. Hvis man ikke har udskrivmenuen, eller hvis man har den, men den skriver, at der ikke er en printer installeret, ja, så skal man lige sørge for at installere en printer. Hvis man selv har en printer derhjemme, så er det jo oplagt at installere den. Men hvis ikke man har en fysisk printer, der kan installeres, så kan man vælge at installere en PDF-printer. Og en PDF-printer, det er bare et lille stykke software, en app, som gør, at den kan konvertere dokumenter til PDF. Så hvis ikke du har udskrivmenuen, eller hvis udskrivmenuen ikke virker, som den skal, så skal du bare installere en PDF-printer. Man kan søge efter PDF-printer på nettet, og så bare vælge en. Der findes rigtig mange af dem, og de plejer, mange af dem er gratis. Nu er jeg kommet frem til udskrivmenuen her, og så kan jeg jo lige bladre min besvarelse igennem. Jeg kan se, at der er på hver A4 side bliver der sat to sider ind. Så jeg kan jo lige bladre igennem og se, om jeg er tilfreds med min udskriv, at jeg ikke lige har overset, der er noget, der ikke kommer med. Men det ser alt sammen rigtigt ud. Så tjekker man lige sin indstilling til udskrift. Det skal bare være synlig del. Der er faktisk også en mulighed for at udskrive alt. Men den er ikke helt pålidelig. Så derfor anbefaler jeg, at I bruger den her synlig del og lige tjekker, at det hele kan ses. Så kan man tilføje en
overskriften. Man kan tilføje et sidehoved, hvis man vil det. Det er nok en god idé til eksamen, at man gør det her og skriver sit navn og sit holdnummer og den slags på der. Det vil jeg ikke vise her. Når man så er færdig, så kan man bare trykke gem som PDF. Så skal man lige vælge, hvor det skal gemmes hen. Læg mærke til, nu er efternavnet PDF. Jeg tror bare, jeg gemmer. På skrivebordet. Sådan. Så tager det lige et øjeblik, så er den gemt. Og vi kan jo lige prøve at se på den. Den ligger her. Og sådan ser det ud. Og det er så sådan et dokument, som man afleverer til den skriftlige eksamen. Ja. Så hvis vi lige skal repetere, så sørg for, at alle siderne i dokumentet er indstillet sådan, at alt indholdet er synligt. Der må altså ikke være nogen scrollbar ud i højre side. Og så er det bare at vælge udskriv og gem som PDF.